Hej alle sammen og velkommen til min første vlog-video her på YouTube. Den nye side YouTube, som jeg gør her. Og ja, jeg er jo Bent Ole Ludvigsen. Og jeg vil, vi kan bare kalde mig Ludvig, det kalder alle folk mig. Det kalder de mig også, men jeg har i hvert fald tænkt mig at lave en naturvlog her, hvor jeg vil optage naturen og følge årstiderne. Altså følge alle disse dejlige årstider her på min kanal. Så kan I så se alle de her dejlige skove og alt det her, det skal vi simpelthen ud og udforske. Så nu tænker jeg på, om I ikke lige skulle køre mine intro, fordi jeg har nemlig lavet en high-tech intro til min high-tech kanal her. Det er sådan meget avanceret intro. Det tog mig 23 timer om at lave, så jeg tænkte på, om I ikke lige skulle tage og køre den der intro, før der vi kom i gang med at sælge på nogle planter og natur og se på, hvordan Danmark udvikler sig. Jeg kommer simpelthen til hele det her år og bare lave videoer om naturen, hvor jeg vil se, at der kommer blade på disse smukke træer. Jeg vil filme det hele. Jeg vil filme, hvordan naturen forandrer sig. Ja, det lever jeg vil. Så ja. Som disse kolde dage, der starter vi. Og så synes jeg lige, vi skal køre min super nye intro. Og husk igen, den har taget mig 43 timer om at lave. Hvis ikke mere, så og jeg skulle bruge en masse kopper kaffe til at holde mig vågen. Så jeg håber rigtig meget, I nyder den her intro, som jeg har tænkt mig at lave. Det synes jeg lige, vi spiller. Ja, det var den intro. Den er meget high-tech-agtig lige til den her YouTube. Og som I kan se, så de her... Skal vi starte med en meget simpel plante, vi har her. Det er en meget simpel gren. Det her er meget set ofte i danske skove på den her knopper på. Det er en Agialius plante her, og det er meget dejligt at sidde og se sådan noget her derhjemmefra. Det er meget fascinerende, som I nu kan se. Meget fascinerende med sådan nogle high-tech planter og alle de der nye noget. Altså, man kan bare simpelthen ikke følge med. Men altså, de her planter, de vil altid være der, så dem uendelig godt. Ja, nu kommer jeg til at knække det af naturen. Nu kommer jeg til at knække et lille en af naturen her. Ved du, den får det lige tilbage, ikke også? Som I kan se, så er jeg et rigtig naturmenneske. Og jeg elsker simpelthen at lave videoer for naturen. Den her vlog, den kommer simpelthen til at handle om mig, der laver videoer om naturen. Og så den kommer til at handle om mig, der fortæller jer, hvordan naturen udvikler sig i løbet af året her. Og nu vil jeg allerede give de første forårstegn, og så vil jeg begynde at fortælle, hvad tegnene for sommer er, og så vil vi lave sådan en natur-update. Det skal nok blive rigtig hyggeligt. Så jeg havde egentlig tænkt på, om vi ikke lige også skulle starte godt ud med den her video, og så siger vi lige skulle lave en lille... Hvorfor? Vi kunne se, at det har lige været vinter, og det er marts måned. Vi kunne sgu godt til at tænke os noget sommer, og det vil sgu da ikke lige være. Det er ikke lige det, vi går mest bange for i hvert fald. Men altså, du skal lige prøve at se, der er stadig ikke sne her, og du kan se plant og det her med, der er nogle ting, der allerede begynder at springe ud, og det er jo et rigtig godt forårstegn, at ting, de begynder at springe ud, for der er jo, eller hvis siger, at det ikke er grønt for evigt, eller sådan noget, ved det nu ikke helt, fordi jeg har så ikke studeret planter i lidt tid lige nu, eller jo, altså, jeg har ikke studeret det særlig meget inde på nettet, jeg har jo brugt 47 timer på den her intro. Og så har jeg jo brugt 17 timer på at lave kanalen, for det her high-tech noget, det er simpelthen ikke mig. Jeg kunne bare godt tænke mig jeg kører nogle børn derop. Ved du hvad, jeg må til at holde mig fra det. Jeg må simpelthen til at holde mig fra det. Nu skal vi nemlig fokusere på den her natur. Den dejlige danske natur, som vi skal filme. Den kommer egentlig primært til at være bare danske skove, og vi kommer måske også til at rejse nogle andre steder hen. Altså, som I kan se, så er vi jo her i byen her, og så er vi bare filmer en dansk normal skov. Så vi kan se, så forårstegnet, det er at der begynder at komme knopper på dem her. Det skal nok lige så stille udvikle sig, som I kan se. Og ja, det er jo det. Ja, og det, så min vlog her, den er jo primært naturens udvikling. Og så har jeg jo sagt alting, der skulle siges, tror jeg vist. Og jeg har heller ikke haft så meget tid til at studere, hvordan naturen den lige ser ud på tiden rigtig meget. Fordi jeg har jo også brugt var det ikke, jo, det var 36 timer på, og hvordan man betjener sådan en mobilservice her, som man nu kalder en
Samsung-mobil, eller Samsung, eller Syng, eller jeg ved ikke, om det er det der tyske u, eller hvad det er. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det, men i hvert fald. Nu skal vi se. Det kan godt være, at der kommer til at gå et par timer, for den her video kommer ind, for jeg skal lige finde ud af, hvordan man lægger en video ind først, og det er jo det. Så ja, vi vil filme, så vi kan se alle byggeværker deroppe. Det er ikke lige noget, jeg bryder mig om, fordi vi kan lige så godt bare tage at bevare naturen, og lade være med at blande natur og byen sammen. Men det er godt, der er nogen, der gider at lave et lille træhus ude i skoven og bare sætte sig til at bo derude. Det er så hyggeligt. Og det er også derfor, jeg bor langt ude på landet. Lille skov i mit eget lille bitte træhus, og i morgen skulle jeg klippe lidt i den her video, men det er fordi, jeg kan simpelthen ikke lade være med at røre ved de kæmpe store klapper der. I ved jo, jeg kan godt lide at røre ved ting, som I kan se. Jeg elsker at røre ved ting, sådan som den her. Og det her, det er også godt forårstegn, der begynder at nå her på. Så vi er faktisk inde i vinterfasen nu her i marts, men jeg tror inden længe, så når det der sne, det er overstået. Så tror jeg simpelthen, at vi får det dejligste sommer og det dejligste forår. Fordi jeg kan allerede mærke, hvor dejligt det er at være herude. Så det skal nok blive godt. Og nu har jeg optaget i de der 6 minutter, tror jeg, der står dernede. Eller står der 54? Nej, det kan jeg ikke lige se. Men det må I så se inde på jeres YouTube high-tech side, hvor lang tid den her video kommer til at vare. Men i hvert fald, så lad os sige... Det var alt for den her gang. Og så håber jeg virkelig, I har nyt, eller godt kan lide, altså kan lide, synes om mine videoer. Så skal I også klikke på den der knap dernede, der hedder, synes godt om, altså jeg kan lide. For hvis ikke I gør det, så stopper jeg simpelthen med at lave videoer. Og hvis I så disliker den, til gengæld disliker den også, så kommer jeg hen og slår jer ihjel. Så slår jeg ihjel med en økse. Så det synes jeg, I skulle tage at lade være med. Og så synes jeg, at det var det for nu. Og så har jeg vist fortalt rigtig om mig selv. I min næste vlog, der vil jeg simpelthen lave en der vil jeg simpelthen fortælle lidt mere om mig. Nu har jeg fortalt, at jeg hedder Ben Lewis, men jeg har også fortalt lidt om min lærehistorie, hvornår jeg er blevet født og til noget. Fordi som I kan høre, så er jeg ikke det der unge high-tech, og alt det der high-tech, de der unge, det er et ungt folk, og sådan en knejt der, det tænker jeg ikke. Jeg er nemlig lige præcis ikke en knejt, jeg er en gammel mand. Men lige her til sidst, så synes jeg, vi skulle tage at nyde naturen stille, sådan I kan sådan, ligesom forstå mine ting her. Og jeg kommer til at lægge noget stille og rolig musik ind over ved her, det her klip, sådan at der kommer sådan I kan nyde det her. Og det bliver simpelthen noget stille og rolig musik, sådan, som I kan se, så skal jeg lige lære at bruge det avancerede system Windows Live Movie Maker. Men jeg tror, jeg har en mappe på min computer, den hedder Totalt Sygt Vild Rockmusik, og det var egentlig fordi, jeg skulle lave et projekt om, hvordan de unge, de fylder sig med alt muligt lort. Og så har jeg en stille musik for Ludvig. Så det er jo, det er godt. Så jeg er i hvert fald sikker på, at det bliver fantastisk musik, det jeg kommer til at gå her. Og nu har jeg snakket snart i 8, eller står der 94, nej der står, ja, det finder I ud af på jeres high-tech side, minutter. Og så vil jeg jo egentlig bare sige nyd naturen og nyd musikken, så nu klipper jeg lige her. My kingdom is built on holy demise. The gods have brought down by hand of the mortal. My name